do the same. Og der har jo ikke været mangel på rigdomme i den nu afsatte tunesiske præsident Ben Alis liv, mens han var ved magten. Tunesisk statstv gav i aftenserien et kig ind i en verden, som borgerne i det fattige land ikke har haft adgang til hidtil. Rigdommene var fundet i forskellige gemmer i præsidentpaladset i Kartago. Flere pengeskabe, der var skjult bag reoler, var propfyldte med nytrykte pengesedler. Og i andre gemmer var der æsker med forskellige smykker, der var lavet af det pureste guld og ædelstene.